Hej. Hej den YouTube. Undskyld, jeg glemte lige at sætte den i gang igen. Så vi har lige lavet lidt update, men det var kun lige det her sidste. 2 minutter. 2 minutter. Så lang tid var det inden, vi har kun lige... Så det der stone distributed. 2 crafting table, hvor klogt er det måske lige. Ja, det var fordi jeg også lavede en. Jeg laver bare lige 2. Kan du ikke lige lave en key? En kist? Ja. Først lander du med til. Lyder min mic egentlig dårligt? Han lyder okay. Hvorfor? Lyder min mic dårlig? Den er meget god. Super. Det er bare fordi, sådan, min mic på alle, jeg synes bare, min mic på alle videoer, så er den dårlig. Ja, det synes jeg også min er. Ja. Sådan, nu har vi en chest. Og ved du hvad, jeg egentlig synes, der er lidt ironisk ved at lave videoer? Hvad? Det er, hvad det hedder, ens, eller hvad det hedder, der er altid et eller andet galt med ens mikrofon. Enten puster man ind i den, eller Ja. så er der baggrundslarm, og pisse noget. Se, jeg har fået en til ny hat. Nu nakker du min hat igen. Det er noget, det hey, prøv lige at stille det ind under den der jordblok, så kan jeg lige vise. That is my hat. Prøv at se, det er hans hat. Det er sådan en, han har hver dag, så jeg huller den altid. Se min hat. Det kan man godt. Og se mig. Nu skal vi ikke blive for useriøs, okay? Ja, vi tager dem lige af igen. Ja. Ej, seriøst. And I am the grabber. Så skal du lige se min nye hat her. Jeg vil have glas på. Jeg vil have en glas. Prøv at se mig. Hva? Ved du godt, hvis det er, hvis man bruger... Table. Lav noget ved mig. Lav noget ved mig. Du ved godt, hvis man bruger glas på... Hvis man laver glas til ens nye hat, ikke? Så hvad det hedder, så ligner man har rumhjelm på. Ja, ud der. Ja, lav noget ud af mig. Lav noget. Hey, prøv lige at sidde helt stille, okay? Ja. Okay, prøv lige at rykke dig lidt bagud. Ja, nej, vent. Nej, stil dig lige ind igen. Jeg ved godt, hvad du har tænkt mig. Nej, prøv at gøre det. Du er et crafting table. Ej, vi skal ikke være for useriøse. Ej, vi tager lige hatten af igen. Ej, jeg kan ikke nakke det. Og YouTube, I må altså virkelig undskylde, vi kommer til at stoppe den. Ja, fordi han er mega handicappet. Det er sådan en lille fail, jeg laver nogle gange. Men det er overhovedet sjældent, jeg laver det. Så I kan takke Lukas for det. Ja. Tak mig. Tak mig. Rod han opdagede det. Det var faktisk mig, der opdagede det. Men Rod han nu var der til at sige det. Ja. Som han ikke gjorde. Jeg skal bytte huset. Sådan. Det ændrer det sted nu. Hey, vent. Nu har jeg bogstaveligt talt. Hvad? Nu har jeg bogstaveligt talt jord i hovedet. Det her er lige meget sådan væk. Her. Sådan, jeg har fjernet det nu. Jeg fjerner det. Sådan. Så er det normalt igen. Ja. Okay, mobsøger, det er det lige frem. Hvor står hus være? Det ved jeg ikke. Spørg mig ikke. Nå, skal du så have sådan et lille etmandshus, eller hvad? Ja. Skal vi bo? Lad noget dirt. Hey, skal vi ikke have sådan en træfarm heroppe? Jo, skal. Og så har vi Så. hus dernede. Sådan der. Hell yeah. Det Se mit dirt hus. Mega pænt. Jeg vil helst ikke se noget dødt hus, fordi det er ulovligt. Jeg er jo lige ved at dø, mand. Jeg har et halvt liv tilbage. I'm coming for you. You're coming for me. Nej. Hvad for nogle ting havde du på dig? Ej, så skruer bare skråstreg bag. Så tager jeg mindst dit jord. Skal vi lave huset nu? Jeg er allerede i gang med at udhule hertil. Okay.
Så planter jeg lige nogle flere Nej, træer. du planter ikke træer her. Nej, jeg planter træer deroppe, mand. Ja, deroppe må du. Jeg vil have et tårn, sådan, så jeg kan snipe dig. Sniper. Du har ikke engang en bue eller en sniper. Jeg bruger en gun. Jeg brænder dig. Våde drømme. Drømmen kan nogle gange gå i opfyldelse. Træ. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har bare sådan en ting i mit hoved, siger, at mit hus altid skal være 3 blot høje uden i kanterne. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan ikke klare, hvis man ikke kan hoppe ind i et hus. Og så må du desværre undgå at lave let's play med mig. Nej. Gør du sådan? Nej. Jeg går bare normalt ind i et hus. Gør du ikke også det? Nej, nogle gange hopper jeg ind i huset. Oh my god. Og det, jeg tager halvdelen og laver det til dem her. Og jeg hader, når der kommer sådan nogle her store træer. Undtagen hvis det er på sådan en survival island map. Kom der en af de store. På et tidspunkt, ikke, kom der en sapling ud af det der lille træ på survival island, ikke? Så plantede jeg det, og så blev det til et stort træ. Nice. Ja, det har jeg set helt mange gange. Jeg har boet i en af de der store træer. Jeg kan godt lide at bo i jungletræer. Ja, de er så dejlige. Jeg synes det ikke. Det kunne ikke være sjovt, hvis det var, man kunne... hvis man fik armor. Altså, at hvis man tog en hat på, for eksempel som Dirt, ikke? Så hvad det hedder, fik man også det der armor af det, ligesom man har gear på. Ja, Dirt armor. Dirt armor. Det ville egentlig lyde rimelig fedt. I have dirt armor. I kill all. I kill all bitches and I have dirt armor. Hell yeah. Jepper. Nå. Nu er det jo mig, du filmer med, og ikke Batman. I have. Jeg laver lige hegn rundt om det her skidt. Ja, gør du bare det. Ja, det gør jeg også. Hvad for noget dårligt du vil have? Skal du bare have det som et cobblestone? I don't know. Vi får cobblestone. Okay. Hvordan går det med træfarmen? Ja, altså det går okay. Altså. Så skal jeg sætte nogle hegner, you know. Yep. You know the hegn. Selvom jeg ikke er faldet ned endnu, men det er du jo. Ja, jeg kom til at hoppe ud over. Jeg har 2 stages. Okay, gulvet. Det skal være cobblestone. Så jeg skal lige op og hente noget cobblestone. Jeg håber at vi har noget deroppe. Og du tager ikke alt nu. Nej. Jeg kom til at tabe en fakkel ud over kanten. Seriøst. Jeg skal lige hurtigt tjekke noget. Min League of Legends video, ikke? Den kun på 24%. Ja, det tager lidt tid at uploade. Ja, League of Legends. Ja, jeg havde præcis nok. Præcis, det er godt. Her er der bare det på tirsdag, og der er lidt cobblestone. Det er bare dejligt. Og jeg håber, I kommer til at nyde vores LOL-video. LOL-video, det er faktisk. Jeg har ikke engang en LOL-intro endnu, det skal jeg faktisk snart have. Vi springer direkte til... hvad er det? Fra Counter-Strike, nej, fra Minecraft til Counter-Strike. Fra Counter-Strike til LOL. Og fra LOL til... Hvad spiller vi mere? Kagedyr. Kagedyr. Igen, mand. Vi får godt en stor minus power. Herovre, jeg skal have den. I will have den. Et æg. Tak, din fede kylling. Der er lige sådan en, hvad hedder det, skeleton, lige nede i vores mine. Det er i orden. Nu gider jeg ikke have en dirt hat.
Prøv at se min hat, den er mega Jeg awesome. ved ikke, hvad for en hat jeg vil have. Prøv at se den. Look at den. Og jeg har faktisk fundet en mine. Hvor er du? Det var sgu ikke min. Hvor er du? Hvor er det min, jeg har. Der. Kom her. Du ser min hat. Okay, hvor har du fået en læderhat fra? Hey, har du taget mit læder? Nej. Prøv at se her. Skal vi lege en leg? Den, der dræber hinanden først. Hvem har pilene? Dem har jeg. Hvor mange har du? Jeg har 8. Haha, jeg har 10. No, jeg har faktisk kun 2. Og jeg har faktisk kun én. Fuck dig. Kom her. Kunne det her egentlig ikke gøre ondt på ens Minecraft, mand? Vi kan da også bare hoppe i virkeligheden, der er det ondt på os. Du kan sagt, job on Lol, du har lige lavet gulvet, man, jeg hader dig. No hate. Why no hate?